Tag på jungletrack på Sumatra. I kommer på eventyr langt ud i junglen. Med vores erfarne guider på opdagelse i den tropiske verden. Good. Fantastic. Okay, thank you. I Sumatras jungle møder du de fascinerende orangutang-familier og oplever, hvordan reservatet i Bukit Lawang arbejder med at beskytte de truede dyr. Og så lærer man dem så ganske langsomt at komme tilbage til naturen og deres oprindelige miljø her på Sumatra. Vi er i gang med at opføre et lille junglehotel til os her. Så her skal vi bo i nat. Jeg tror, det bliver fantastisk. Vi slår lejr ved floden midt i junglen og slapper af i den økologiske swimmingpool, mens middagen bliver tilberedt. Very good. Dinner. Vi har reddet aftensmaden. Sumatra er en rejseoplevelse af de helt sjældne, for eventyr i alle aldre. Jungle track in Bukit Lawang. See the monkey, see the bird, see orangutan. Thank you, Eddie. Thank you, sama-sama.